1, check 2 på lyd. Check 1, check 2. Check. Hvad er det torsdag i dag, ikke sandt? Klokken 4. Ja, er vi ved at være klar derude med lyden der? Det er sagt, hvad med Depong? Hvad siger Depong? Der bliver skruet på nogle knapper, kan jeg se. Ja, så skulle jeg være ved at være der. Hvad kan vi stille dig skarp over i os, tak? Så vil det være dejligt. Ja, og den rigtige stemme på, tak. Vil det også være rigtig godt. Og sådan her omkring skal jeg sidde, ja. Godt, nu ser den skarp ud hos mig i hvert fald. Ja, så tilbage med solen. Det er dags. Ja, der kom der også lidt lys på mig, kan jeg se. Lidt længere, ja. Sådan der, og så lidt skarpere. Hvor er vi der omkring? Ja, så burde det være der. Ja, god dag, mine damer og herrer. Jeg kan se lyden lidt for højt her. Vi har et spændende program i dag. Meget spændende program, for det blev lidt for lavt. Vi har meget, vi skal nå igennem. Det har været begivenhedsrig uge. Vi skal forbi Newssax, selvfølgelig, i studie 2. Så tror jeg, at Brokkesongen har et indslag, og så har vi vist i Newssax, tror jeg måske, hvis vi har en telefon igennem, at vi lige vil tage et smut til. Jeg synes, jeg sidder lidt skævt her. Skal vi lige... Ja, tak. Så skal vi måske et smut til udlandet i hvert fald, og lige høre, hvad der sker derude. Og så har vi Ejsongen, som også er på programmet i dag, som ikke har været her længe. I hvert fald, så det er revende, ruskende, rammerne, revsplittede, spændende program, vi har her i dag. Og så vil vi selvfølgelig gerne sige goddag og velkommen til nogle af vores faste seere. Goddag, Adam. Håber, du har haft en god dag indtil videre, og at du vil gøre det bedste for, at den fortsætter sådan. Ja, det er jo gerne sådan, at ens egen indsats er den belønningsfrugt, man kan høste. Ja, okay, ja. I hvert fald, det var et sidespor. Hvor kom vi fra? Newssax, tror jeg bare, vi går over til. I hvert fald også et flot studie her. Ja, jeg ved ikke, vi ved ikke, hvem der har, det er i hvert fald, der er blevet lavet et studie her, så tak til dem, der har lavet det i hvert fald. Her går vi over til Newssax, så værsgo i studie 2. Ja, tak til præsenter Sak i studie 1. Velkommen her til studie 2. Skal jeg lige finde mig til rette? Ja, der, værsgo. Der var jeg her. I hvert fald sikkert dog en spændende uge, vi har haft her i denne her uge her. Som nogle af jer sikkert har bidt mærke i, ja, så er der altså det olympiske lege i Rusland på et tidspunkt, vi ved ikke helt hvornår, en gang i fremtiden. Og der er altså nogen, der har lidt problemer med det, fordi at der i Rusland er blevet vedtaget en lov, som vi har ikke selv læst loven, men det siger i hvert fald, at det ikke er så smart en lov, og at det er derfor er blevet legalt skrællet i hvert fald, kan man sige. Men vi har i hvert fald en telefon i gennem til Moskva for ligesom at tjekke stemningen. Så må ikke, at vi bare skal stille over til Moskva i det mobile studie, vores første mobile studie her. I hvert fald velkommen til Moskva for en kommentar omkring alt den her ballade, der har været her med de der folk med. Ja, de har sådan et flag, og så kalder de sig homoseksuelle. Ja, i hvert fald. Det kommer her direkte fra Moskva. Værsgo, tak, ja. Stille lige over, det er sagt. Det var undskyld, ja. Det er ikke altid med nye arbejdsfordelinger her og nye værktøjer, så det er ikke altid, man lige... Men i hvert fald, det må
stiller de lige over til Moskva. Tak. Ja, værsgo. Det er det fra Moskva. Spojeve jak bogatše. Spojeve jak bogatše. Spojeve jak ryba ve vodě. Spojeve vodě spojeve. Jak ryba ve spojeve vodě, kače jak ryba ve vodě. Vodě ty kače, vodě kače vodě de vodě vodě. Spojeve dot po kače ty ut kurvo jak po kače, ma čisto i spojeve jak po kače. Spojeve jak po kače, dobre, spojeve jak po kače, jak ryba ve vodě. Jo, da. Da. Kid. Spojeve jak po kače, jak ryba ve vodě. Jak ryba ve vodě. Vodě, jak ryba. Vide. Ja tak til Moskva og vores udsendte sok. Og vi beklager den manglende undertekst, så jeg vil blot opsummere her i News Saks. Mit navn er præsentersak nummer 2. Ja, så skal det være på plads. Det punkt og det saks i teknikken og flot aflevering der. Det er fint, ja tak. I hvert fald det er vores korrespondent i Moskva. Hvad hedder han nu? Det saks. Butnisak. Ja, okay. Butnisak rapportage fra Moskva her i korte vendinger, kan man sige. Hvorfor beskæftige sig med en spærreballon, når der er mange andre vigtige nyheder at beskæftige sig med, såsom Ståle Solbakkens tilbagekomst som cheftræner for FCK. Vi må blankt erkende og indrømme og vedkende, og ja, ikke fordi vi har udtalt os om det her før, men det kommer der i hvert fald som noget af en overraskelse herinde i Studie 2. Og ja, alt muligt held og lykke til FCK selvfølgelig. Og Ståle Solbakken i særdeleshed jo, som altså er vendt tilbage til FC København, og tillykke til alle de involverede partnere. Det var vist alt, vi havde her fra The News Saks. Vi vil sige tak, fordi I gik med, og kigger med en anden gang. Når jeg har næste gang, ja tak. Og en besked, ja. Så skulle vi sige hej til en ny seer, som vi måske har med os i dag, Viggo. Velkommen, det er jo så også en slags nyhed, så det er jo meget passende, at det kommer her indenfor. Det er alt for News Saks. Tak for denne gang. Rigtig god weekend, når den kommer her. Ja, det tak. Alt for mig. Det saks. Student. Ja. Jeg vil ikke gå over til studiet nu. Jeg skal sådan tisse, skal jeg sige.